Vi skal nu se på, hvad differentialligninger er for noget. Vi vil i første omgang undersøge nogle simple differentialligninger. Vi ser jo som regel på funktioner f af x, men her hedder de ofte noget andet, for eksempel y eller n, og man bruger tit t i stedet for x, da det ofte er tiden, der er den uafhængige variabel. Differentialkvotienten f mærke af t benævnes ofte det y t, eller det n t, eller bare y mærke eller n mærke. Y erstatter af til f, det vil sige, at man kan skrive y af t. Ja, hvad er en differentialligning? Hvis vi ser på en funktion, der hedder f af x lige med e i 3x, så vil f mærke af x være lige med 3 gange med e i 3x. Og hvis vi nu vidste, at f mærke af x er lige med 3 gange e i 3x, så vil vi jo bare integrere den funktion for at finde f af x. Nu er det sådan, at de differentialligninger ofte skrives på en anden måde. Prøv at se her. Hvis f mærke af x er lige med 3 gange med f af x, fordi e i 3x, det var jo det samme som f af x. Man kunne også skrive den som det y dx er lige med 3 gange y, hvis vi kaldte f af x for y, eller bare y mærke lige med 3 gange y. Og det er netop sådan, at differentialligningerne ofte ser ud, altså y mærke lige med 3 gange y. Og så kan vi ikke bare integrere. Definition. En differentialligning er en ligning, hvor den ubekendte y er en funktion, og hvor dens afledte indgår. Jeg tager lige et eksempel. Hvis vi ser på en bakteriekultur, så længe der er føde nok, vil bakterierne formere sig. Væksthastigheden, som jo er det samme som differentialkvotienten, antages at være proportional med antallet af bakterier. Hvis den er proportional med, findes der altså en konstant, vi kan gange med. Det vil sige, at vi kan skrive f mærke af t som k gange med f af t, hvor t er tiden, og f af t er antallet af bakterier til tiden t. Hvis vi i stedet kalder f af t for n, kunne man skrive det som det n t lige med k gange n, eller n mærke lige med k gange n. Og hvis vi kendte både n og n mærke, så kunne vi jo bestemme k, men det er ikke altid, vi gør det. Hvis vi nu skulle løse ligningen i n-spire, så skal vi jo have en funktion til at løse differentialligninger med, og den hedder de solve i n-spire. Nu var det sådan, i integralregnen, der skulle vi jo kende et punkt for at finde den nøjagtige løsning, og det samme gælder selvfølgelig her. Hvis vi antager, at vi kender punktet 3,54, så kan jeg gå ind og sige d-solve n mærke lige med k gange n, og så skal jeg give min betingelse, det vil sige, at jeg skriver and n er 3 lige med 54. Og så skal jeg fortælle, hvilke variable der skal indgå. Her skriver jeg t,n. Hvis jeg havde skrevet x,n, ville der stå x i min løsning, den røde løsning herhenne. Men nu havde jeg jo også en anden variabel, jeg ikke kendte. Det var tallet k, som indgik i min differentialligning heroppe. Hvis der havde stået et tal, havde det været nemt nok, men det gør der ikke. Så derfor bliver jeg nødt til at have et nyt punkt. Og jeg får et punkt, der hedder 7,290, og så skal jeg bestemme k. Nu er det jo, differentialligningen er jo løst, så jeg kan bare sige solve, jeg skal bare løse en ligning, så jeg indtaster min differentialligning, og så skriver jeg min y-værdi her, og min x-værdi heroppe, 7,290. Og så får jeg, at k skal være 0,420224. Hvis jeg regner lidt om på det, 54 gange 0,2835, så får jeg her 15,3 gange med e opløftet til min k-værdi. I n-spire definerer jeg så n af x lige med 15,3 gange e opløftet til 0,4202 gange med x, fordi jeg har jo ikke nogen t-akse. Jeg bliver nødt til at definere den som en funktion af x. Og det samme gør jeg med min oprindelige differentialligning. Den kan jeg også taste ind som en funktion, og den hedder så 0,4202 gange med n af x. Og så kan jeg tegne graferne for n og m. Og de kommer så her. I kan se, her har vi m, og her har vi n af x. Og heroppe har jeg løst ligningen med d-solve. Jeg kunne også have byttet om på de to værdier, det havde der ikke sket noget ved. Så kunne jeg have sagt 290 lige med e i kt gange 7k, og jeg vil stadigvæk få denne her konstant. Hvis vi tager et andet eksempel om afkøling. Vi har et varmt stykke metal, som afkøles i luft, hvis temperatur er 20 grader. Vi skal opstille en differentialligning for denne afkøling, og en differentialligning det er det samme som en model. Hastigheden, det vil sige differentialkvotienten, hvormed temperaturen aftager, må være størst, når metallet er meget varmt, altså når afstanden mellem metallets temperatur og 20 grader er størst. Jo tættere på de 20 grader vi kommer,
jo langsommere går det med afkølingen. Vi kalder metallets temperatur for Y og antager, at hastigheden for afkøling af metallet er proportional, altså vi kan finde en konstant, med afstanden mellem metallets temperatur og 20 grader. Det vil sige Y minus 20. Y var metallets temperatur, og de 20 grader var stuens temperatur. Modellen kommer så til at hedde det YDT eller Y-mærke, lig med vores konstant gange med forskellen mellem metallets temperatur og de 20 grader. K bliver et negativt tal, fordi det er en aftagende funktion. Det bliver jo afkølet. Og T er antal minutter. Her har jeg så løst ligningen herop. Dissolve i mærke lige med K gange Y minus 20. Og så har jeg valgt et punkt, der hedder efter 4 minutter er metallets temperatur 150 grader. Og jeg vælger X og Y som variable. Så får jeg løsningen Y lige med 130 gange E i K gange X minus 4K plus 20. Jeg kunne også have ladet være at bruge startbetingelsen, men så ville jeg få 2 variable herinde, eller 2 konstanter herinde, som jeg ikke kender. Så skulle jeg bagefter sige solve, og så skulle jeg finde 2 variable, så skal jeg have 2 ligninger, og så har jeg sat den ene med 4,150 og den anden med 8,127. Og så kan jeg få både konstanten C og konstanten K. Og så får jeg den funktion, der ser sådan her ud. 157,944 gange med E opløftet i minus 0,048676 gange x plus 20. Og den graf har jeg tegnet her, og I kan se, der er tale om en afkøling. Vi kan også prøve at se på et andet eksempel om et badekar. Der løber vand fra en vandhane ned i et badekar med en hastighed, som jo er det samme som differentialkvotienten, på 0,4 liter per sekund. Der løber altså 0,4 liter ned i badekarret per sekund. Bundproppen i badekarret er utæt, så vandet løber samtidig ud af badekarret med en hastighed, som jo igen er differentialkvotienten, der er proportional med vandmængden i badekarret, målt i liter. Denne konstant er 0,001. Her får vi altså konstanten at vide, som vi ikke har gjort før. Vi skal opstille en differentialligning for, hvordan vandmængden i badekarret ændrer sig med tiden. Hvis vi kalder vandmængden i badekarret for Y og tiden for T, så kan vi skrive det YDT, altså den hastighed, hvormed vandmængden i badekarret ændrer sig, er 0,4, fordi der løber 0,4 liter ind per sekund, men der er noget, der løber ud, og den er minus 0,001 gange Y, fordi den var proportional med vandmængden i badekarret. Jo mere vand der er i badekarret, jo hurtigere løber det ud. Vi skal bestemme en løsning til differentialligningen, tegne grafen for løsningen og for differentialligningen. Prøv det. Tænk lige på, at startbetingelsen må være, at der er 0 liter i badekarret til tiden 0. Godt.